Ja, okay, nicht so leicht. Mit den fucking Leuten. Er ist der, der Niels Rytter mit jeder Land Time. Nein. Ich kann nicht sehen, du live. Ja. Nein. Das muss man. Ich muss der Setup, die. Nein, die. Ja. Die Mare kriegt einen Titter. Mhm. Was ist denn ein guter Mann? Skal man nicht selber auf der Stream eller hvad? Jeg har også købt den her til dig i dag. Den sådan, jeg synes den også, den er mega fed. Mhm. Og det gode ved det er, at jeg beder ikke engang om nogle ting. Du sagde jo bare, at du godt kunne lide dem. Ja. Så tænkte jeg sådan, han kunne godt lide dem her, så jeg tænkte, ja, yeah, han har fortjent dem. Du står med at donere på min stream. Top doneren, det er Tine Bassmann fra Randers. I coming for brainers. Yeah. Come to like me. I come from Randers. I come for the Danmark. So jeg kan be Danish. Danmark is really good. I have Danmark in skole. Har du set den reklame, hvor at de pinlige farver. Danmark is really good. Ja. Yeah. Danmark is really good. Nej, far mig. Hvor skal vi lande? Det bestemmer du. Pleasant. Ej, det er langt væk. Lad os prøve. What mit det hakker meget. Ja, okay. Ja, jeg kan kun se dem der, når jeg falder ned. Og nu er default skin mega fedt. Jeg har default skin. Ja, ja. Men det er bare sådan en lag pis. Grunden af, at jeg har sådan en skrammel computer. Jeg går efter en af de gode huse, jeg tager den lige glat ud før. Jeg går efter det bedste. Det er det, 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 det er det. Okay, mit skin er tilbage. Hvad starter jeg med? Starter jeg med nogle bombs? Nej, okay. Hvad er det, det gjorde? Jeg fik den grønne som gik. Bombs. Lille pump. Menneske på mig. Okay, jeg kommer lige med. Jeg skal lige flygte en menneske. Har du nogen guns eller? Ja, en. Okay, så kommer jeg. Han er low. Virkelig nice. Low. Jeg prøver. Åh, lad os lige materiale. Det er ikke særlig godt for mig. Bæk fra. Og nu kan du. Kom her. Han er 30.